So, hier haben wir Kanal 58. Naja, wird jetzt auch immer schwächer allmählich, weil sich die Tropo zurückzieht. Den Målgruppe. Og Grønland er jo nemmere at hjælpe. Har du nogle planer for at udvide dit firmas aktiviteter i andre områder? Ja, det kunne jeg godt have. Jeg kan jo godt lide vækst. Og lige nu ligger vi også på en størrelse, der er lidt sårbar i forhold til folk, der kommer til. Det er jo dejligt at komme ud og få lidt frisk luft. Først nytårsdag, ikke? Og når man kan stå op først nytårsdag, så kan man lige så godt gå en tur. Og det. Når du kigger på den nye generation i dag, kan du forholde dig til deres tid?